Åh, det ser nice ud der, mand. What? What up, alle mine dejlige freaks? Så vi er jo ikke tilbage med endnu en video, jeg har tabt. Og i sidste video, så kom vi jo op her i Skive. Så det skal vi til at kigge lidt på i dag. Men som I nok også ved, så vil jeg ikke få et hus. Det skal vi også lige finde ud af, hvor firen vi kan få et hus hen. Men som allerførste, så vil jeg bare mange gange sige tak for 48 likes på sidste video. Det var så close mål, det var 50. Skal vi se, om vi kan nå 50 likes denne gang. Det kunne være mega nice. Derudover, så skal vi have sidste videos kommentar, eller hvad man kalder det. Hvis du gerne vil komme op på den her, så skriv en kommentar i her under videoen. Og så er det muligt, at du kommer op på skærmen næste gang. Den her gang bliver det Niels Beckmann, som skriver, og synes det er vildt at se, hvor langt du har kommet. Jeg husker tydeligt tilbage til den gang, du kørte din Uncharted 2 Let's Play igennem, da du havde omkring de 1000 subs. Gode tider, fortsæt at gå ud og arbejde, Molle, så kan du nå langt. Mange tak for opmuntringen, Niels, og lad os håbe på, at vi kan nå langt med alle mine dejlige freaks. The Freak Movement, oh yeah, it's gonna be nice. Så yes, jeg har haft en fantastisk sommerferie, jeg håber også, I har haft. Og jeg har endnu mere glæde mig til at komme tilbage her. Jeg har bygget rigtig meget sidst par dage her. For nu skal vi altså gerne snart have det her tilbage igen. Done! Og det håber jeg også, at folk de er hype på. Men jeg tænker, at vi skal... Nej, så begynder det at regne. Og vi har ikke noget feed, mand. Vi har ikke fået noget mad. Åh, det er hårdt. Jeg tænker lige, at vi tager en lille løbetur her. Løbe, løbe, løbe. Og så skal vi hen og se vores hus. Fordi det er sådan, at jeg overtager Mr. Foxy Boys hus, hvis nogen kan huske det. Men jeg tror, jeg sagde til PH. PH, kan du ikke lige... altså PH Venture, ikke? Kan du ikke lige trylle lidt? Så han gik lige ned og trylle lidt. Så skal vi se, hvad han har tryllet fra. Så jeg tænker... jeg håber, at det er mega nice. Og nu må vi ligesom se, hvordan det fungerer. Så håber jeg ikke, at nogen dræber os. Der er lidt, der er ikke så mange folk herinde. Det er fordi Stranden 2.0, det er kommet ud. Tillykke til dem, eller hvad man kalder det. Jeg er jo lige lidt derinde, der laggede helt vildt meget, så det var sådan lidt svært at spille. Men jeg tror, det er fordi, det sådan lige starter op der tit lidt problemer. Så, men hvis I godt kunne tænke, at der kom en eventuel Stranden sæson 2, så kan I også skrive det i kommentarfeltet. Alle de kommentarer, der kan skrives, det er jo fantastisk. Der er jeg. Kan du se? Hvem er det? Donate til Molotov. Hej, Molotov. Hej, hvorfor en film? Kom her. Åh, det er vildt en trap. Nå, okay. Hej, Molle. Hej. Ja, kan du ikke? Ja, du er glad for at se mig. Ja, det er dejligt. Okay. Vi går åbne døren. Jeg skal se her. Underground. Her vi er. Det ser nice ud der, mand. What? Okay. Er klar? Så 1, 2, 3. Jeg får meloner! Yes! Mange tak, mand. Til hvem, der lige kommer dem. Whoop, det er sweet. Eller det er lækkert. Det er bare lækkert. Lækkert, smager godt. Nå, vi fortsætter. Hvor fanden skal vi hen? Der er et eller andet her. Whoops! Nej. Chok, det er fedt det her. Det er jo slet ikke det samme som Foxys hus er, ikke? Hvad har vi herinde? Øj, der er noget bogreoler. Det er så ikke helt færdigt, kan jeg se. Det må vi få fikset på et tidspunkt. Så vi kan enchante, fordi jeg ved alle sammen, jeg er verdens bedste til at enchante ting. Jeg er så dygtig til det. Vi har melon, far. Yes! Nice, man. Hvor er det lækkert der. Så lækkert. Ej, der er en... Vi skal lige have lavet noget ordentligt græs eller sådan nogle ting, så det rent faktisk... så vi rent faktisk kan optage. Jeg skal nu til at optage. Jeg optager allerede, P.O. Okay, jeg skal se, hvad har vi ellers? Har vi tjekket den her ud? Bum, bum, bum. Og der har vi lidt kister. Og så har vi lidt... jeg tror, det her, det er godt nok været rod, det her. Hvad? Hvad fjern, P.H. Kan du ikke få noget at bygge ordentligt?
Det tager vi. Jeg tror, vi skal lave sådan en automatisk smeltefarm. Åh, det kunne være mega nice. Sådan, det er godt det, hvor man sådan kan proppe i et sted, og så ryger det bare sådan ud i alle ovnene. Og så propper man kul i en anden kist, og så er det bare... Så er det bare smeltet. Ikke også? Jo, det skal vi. Det skal vi. Det skal vi, altså. Og der er lidt lava. Det er nok lidt dum at hoppe ned i. Det tror jeg, vi holder os fra. Nå, skal vi se, der er sådan nogle huller nede her. Hvad er det for noget? Øj, pumpkins. Nice nok. Der er ikke så mange med ting, vi kan nok få det ud. Skal man sige... få det til at blive et af. Hvad fire? Nå, endnu bedre. Der. Hvad har vi ellers? Har vi herover? Der er netherwards. Nice. Nej, au. Det går også lidt smadret det hele. Vi skal altså godt have ryddet op herinde, kan jeg se. Så vi kan få optimeret produktionen lidt. Tror jeg, hvis godt man kan kalde det. Hvad har vi så hernede? Cocoa beans. Og man kan faktisk bare sådan lige hoppe ned og så. Og den har jeg allerede været ved. Hej, eller hvad? Eller to af den samme. Ej, come on! Sådan der. Jeg bruger, der kunne finde ud af. Okay, nedover til den der. Hvad var der den her? Det var ret. Okay, jeg tror måske bare, der er to med nedover. Ellers så, ja. Så finder vi det ud på et andet tidspunkt, hvis det er. Det går nok også, hvis det er. Jeg tror lige, vi lige lukker dem her. Sådan der. Sådan at vi ikke sådan lige falder dernede ved et uheld. Hvordan kom... Nå. Så må vi lige kravle ned her. Bam, badam, badam, bam. Godt, jeg tænker, at vi starter så med, fordi det er meloner. Alle ved. It's meloner. It's meloneren, der giver noget her i skive. Så vi skal lige have fikset den melonfarm der, hvis muligt. Det kan vi også have lidt... det var forkert vej. Det kan vi også... Der er en af det. Vi skal nok have nogle flere seeds, men jeg tænkte, der er nogen... vi har faktisk her. Bum. Sådan der. Ej, vi mangler faktisk noget... vi mangler noget træ, hvis vi skal... Hvorfor er ikke nogen, der har doneret noget træ til mig? Okay, vi mangler træ, og så... Jeg ved ikke, sådan noget jord her, kan man gennem, hvis nu vi smadrer det? Det er stadig korrosdødt. Det kan ikke rigtig bruge som møg. Det kan måske godt være, kan de... Ej, det ser jeg ikke, for den her, den har ikke formeret sig nu. Har alle de andre. Og okay, den her, den har jeg selv ikke. I er dårlige til at formere jer! Det er mere, kan de stå på de blokke der? Eller skal de også have græs til at stå på? Det ved jeg faktisk ikke. Det må vi lige finde ud af, det må vi finde ud af. Men jeg tænker i hvert fald, der er i hvert fald en mulighed for, at vi kan få det her lidt bedre optimeret. Fordi lige nu der går ikke ret mange meloner, vi kan have i gangen. Hvad med herinde? Der er ikke nogenlunde rød. Nej, der mangler stadig det træ der, mand. Ej, hvor er det dumt. Der er ikke sådan en træblok eller noget sted, vi bare kan flække med. der er ikke nogen kids, vel? Nej. Okay, ved du, vi tager lige og propper det her i vores kiste til at starte med. Vi siger, at det her, det er melon seeds. Vi propper den. Goodie, goodie. Og så skal vi så lige op til en af minerne. Så skal vi lige finde ud af, hvordan kommer vi op igen. Ja, det er overfladen. Ja, tak. Sådan der, så kommer vi op med elevatoren. Åh, PH'en står der og hygger. Goddag med dig, Marker. Tak, tak for det. Jeg tager så lige sådan ikke noget hate eller noget. Jeg tager lige smidt dem dernede i, sådan at så har jeg noget. Okay, jeg kan ikke bare smide det hele hernede i. Fordi jeg gider altså ikke lige dø med det lige nu. Jeg er freak. Jeg er en bitte freak. Jeg har. Og vi burde lave sådan en holy freak, men det har vi ikke gjort. Så det er lidt svært. Nå, okay, kan jeg lige droppe alt her, så? Nej, okay. Nå, så løber vi bare med det. Det er også fair nok. Det er fint nok. Det er sådan set fint nok. Jeg håber bare ikke, at jeg bliver flækket, så. 12 meloner. Dem tager vi altså lige smidt ned. Dem vil jeg altså ikke miste. Undskyld! Jeg er din revisor, og hvis der bliver noget på lade med freekuglen, så får du bank! Revisor?
Ja, fire, hvad snakker du om? tag lige moralen ned, og så... Iron pickaxe. Godt. Jamen, yes, vi skal lige hurtigt, jeg tror det herhen. Yes, lige få lidt træ. Så, men ja. Hvor har, hvis nu han har sagt, eller ikke hvis nu, hvor har folk egentlig været hen til sommer her? Jeg har været i Italien, som de fleste nok har opdaget, hvis de kigger på min kanal. Jeg lavede sådan en lille stream, hvor jeg sådan sad og snakkede ned fra Maja. Og så har jeg også været i Maja. Hov. Ej, det må jeg ikke, det der. Det var lidt dumt, det der. Sådan der. Bum, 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 godt. Nu fik vi altså lige et tilstrækkeligt med træ, som vi lige kan, fordi... Eller altså, vi kan... hvad hedder det? Få... Så vi kan få lavet vores ho! Og det er altså bare sådan en træn, ikke? Og så vi kan komme i gang med vores farm her. Ja, nu skal vi se på minutterne. Vi er også oppe på en 12 minutter allerede. Det er jo skrækkeligt! Så det kan godt være, at vi ikke når så voldsomt meget andet, end at få gang i den her farm i dag. Så kan I antage at skrive, hvad I synes, vi skal gå i gang med næste gang. Hvad skal vores næste projekt være? Okay, det er så lidt forvirrende af det. Godt, herinde. Godt, så skal vi lige have lavet et crafting bench. Det laver det bare lige sådan der. Og bumse. Godt. Sådan der. Okay, jeg kan jo slet ikke. Mit hoved det er bare wasted lige nu af det. Godt. Sådan der. Så har vi vores wooden hoe her. Godt. Det vil vi så lige gøre. Tænker vi tager den stribe her. Kan jeg rent faktisk lave det korrekt jord? Nej, nice nok, det viser ikke, man kunne. Lækkert, lækkert, lækkert. Det kan jeg altså ikke med det her. Vel, det der kan... Godt. Vi må lige have skiftet alt det der ud på et tidspunkt. Så skal vi lige have fat. Skal vi lige smadre det der faktisk. Det står på det. Bum, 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 bum. Ej, det var ikke meningen. Godt, den der smadrer vi også lige. Står på den. Godt. Og den der også. Sådan der. Godt, så skal vi også lige... Nej, det skal vi ikke have tiltet jord, det skal vi bare vokse på. Godt. Come on, come on. Nej, jo. Og jeg skal lære at finde rundt i den bunker her, mand. Så lige udover, der har vi vores keystrom her. Nice nok. Så det er bare sådan lidt frem og tilbage, frem og tilbage, frem og tilbage, ja. Og så er det sådan set fedt nok. Whoopsie. Godt. Godt. Vi planter lige hele vejen ned her. Og så... er der egentlig ikke noget med, der er lidt bone meal med i Freak? Yes, der har vi lige her. Så kan vi lige begynde på nogle af dem her. Lækker lidt, eller hvad? Hallo! Okay, nu skete det. Okay, jeg ved ikke lige, hvad der skete der. Whatever. Godt. Og så skal vi have... Så skal vi kunne vokse her. Vokse der. Ej, fordi de kan selvfølgelig ikke vokse på begge. Så den der er menen skal vokse her. Så laver vi en række her. Okay, jeg skal vist lige kigge på vores... Det kan være, vi bliver delt også. Går lige et par minutter inden, at vores DDoS'ing, anti-DDoS slår til. For lige tror, nu DDoS, så vi er bare så sådan lidt, ja ja. To minutter. To minutter, marker! Okay, ja, så skal vi have nogle af den her også. Bum, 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 bum.
Bum, bum, bum. Sådan der. Og så må jeg også hellere tage den sidste række her. Ja. Ej, der skulle selvfølgelig have været en dumpa-molle. Dumpa, den her ordre skal væk. Der må så væk med der marker. Godt. Det kan jeg så ikke, det der. Ja, vi skal så lige have fikset det her. Den her skal vi lige hoppe på. Hoppe, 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 hoppe. Godt. Bumsi. Super. Skal vi gå op? Sådan. Der, så vil jeg være godt. Skal man sige, ready, ready med farmen herinde. Den er ikke sådan helt så pæn nu. Det skal vi nok lige få fikset her. Det kan være, lige gør det off cam. Sådan lige det sidste ting her. Sådan, at den virker nogenlunde optimalt. De her ting, de kan ikke rigtig være der. Så kan de ikke vokse der. Yes. Goodie, jamen det var egentlig bare alt for nu, alle mine dejlige freaks. Husk, hvis I gerne vil komme med i næste video, altså den der kommentar i starten, så skriv en anden nice kommentar hernede i bunden. Så kan være, der bliver udvalgt. Og så er jeg bare til sidst at sige her, vi kører lige sådan et back to school. Tilbage til skolen. Ja, fordi vi elsker skolen her på Fortabt. Yes, yes. Ej, vi kører lige back to school, hvor vi lige kører lidt rabatter og sådan lidt ting lige her ugen ud. Så hvis man har lyst til at købe andet, så er det en god idé at gøre det nu. Men det var egentlig det, alle mine dejlige freaks. Indtil sidst næste gang, så må I have det fantastisk godt. Bye bye. Hej hej. Hej. The selfish guy is gone, and no transition remains. I can't promise a fairy tale. Sometimes we are gonna fail, that's true. We've ended up in a cliche, and this cheesy love song will repay.